hvordan var det at være fuldtidsprof? Jamen, det var jo det, man ligesom har stilet efter, siden man lærte, ligesom lærte at spille fodbold. Så det var stort. Ikke bare at være fuldtidsprof, men at være det i den klub. Og med de mennesker. Og som jeg sagde, at sidde ved siden af folk som Akker, Kanenberg i omklædningsrummet, det er noget, man... altså, jeg kniber mig stadig i armen den dag i dag, når jeg sidder og fortæller det, fordi det var stort. Ja. Og ligesom lærer de bedste. Og I kommer ikke til at se mig skifte til en anden divisionsklub. Så kan jeg lige så godt sige, så stopper jeg. Okay. Jeg har ikke lyst til at spille andre steder end her. Ja.